Så er modeugen i gang. Det første show bliver holdt i Bella Centeret, hvor modemessen Sifos bliver afholdt, og den er folk i gang med at forberede lige nu. Trendshowet i Bella Centeret Sif, som messen jo egentlig hedder, er bygget op omkring 4 forskellige indgange. Baggrunden var en stor bog, hvor der så blev vendt et blad for hver indgang. Det første look var inspireret af sådan, den forbrugergruppe, som er glade for teknologi og for, altså man kan nærmest kalde dem iPod-segmentet. Hvor godt det fungerede på catwalken, kan man diskutere. Hos pigerne var det meget pasteller og grå, helt lyse farver, ret slasket tøj, kjoler til knæet, cardigans og tunikaer. Looket fungerer væsentligt bedre til drengene, som også er i pasteller, men som er sådan lidt skarpere, en lidt mere kulørt, for eksempel pink jakke eller skjorte, og så et par chinos eller lange shorts i en pastel. Andet look er en hyldest til naturen, og det betyder åbenbart meget råhvidt, meget støvede farver. Nogen ville nok sige nærmest kedeligt. Tøj, som ville passe fint på et Anna Anker-billede i en sommerdag i Skagen. En enkelt gang forsøgt spejset op med et par stramme jeans, men ellers meget yndigt. Og så voldsomt stylet med både sådan nogle blomsterunderbukser, kan man vel nærmest sige, og sådan noget, der nærmest mindede om forvoksede præstekraver, hvilket gjorde, at man bagefter sad og tænkte, hvad var det egentlig for noget tøj, de havde på, inden under alt det der. Det tredje look, det kunne man vel nærmest sige, det var Karen Blixens hippie lille søster. Det er sådan inspireret af folklore, ret nærmest afrikansk. Lange kjoler, lange slaskebukser i mørke farver, i sådan en tung jordet brun, i mørkeblå, i sort og i grå. Det afrikanske indslag, det er også stylet rigtig hårdt, hvor man tænker, at de har haft lidt svært ved at få tøjet til at se etnisk ud, så derfor har de puttet rigtig mange accessories på. Drengene havde sådan nogle plastikhænder i kæder om halsen, og pigerne havde kæmpe store halskæder, og så havde de alle sammen sådan nogle turbaner på. Så kan man jo også se, at de er etniske. Og så bliver det virkelig, virkelig yndigt, hvor vi til sidst er ude i sådan en boudoir-stil, møder Sarah Jessica Parker, pigerne i sådan nogle bløde, tykke skørter til knæene i farver som tykkegummi. Og de har pudler under armene. Drengene går rundt med store, forvoksede karameller, der ligner sådan noget, man køber i en yndig lille fransk butik, eller får sin franske mormor. Hvad kan man sige om looket? Man kan sige, at det er en lille smule svært at tro på, fordi det var de her nederdele til pigerne, og så med forskellige toppe, der gik ind i taljen. Hvis man kun skal style med en kjole, findes det look så egentlig på resten af messen? Det kunne man godt tvivle på, men det er da meget dejligt, hvis man har lyst til at klæde sig ud som prinsesse, så havde man en undskyldning sådan modemæssigt her. Så er det første show i Bella Centeret overstået. Følg med på fri.dk, hvor vi dækker resten af modeugen.